Vi er skøre til et max. Latter er den bedste snak, er vores kærlige snak. Det er Animaniacs. Vi er The Warner Brothers og en Warner søster Dot. Vi farer rundt på studiet værre end en hottentot. Man vil os være ikke et tårn af vores kasjot. Men hver gang vi vil lege, ja, så flytter vi der flot til Animaniacs. Dot er sød og Jakko voksen. Wakko spiser gravet lak, og Bill Clinton spiller snak til Animaniacs. Vil Brain og Pinky verdens værste med overtag. Da du er Nemonine, som kan slappe af. Bottas jagter Mindy, og Rita siger la-la. For vand og Flip vil rene pip, nu siger vi pænt goddag. Det er Animaniacs. Manuskriptet frisk fra Max. Kør humøret op på max, vi har gangs af alle slags. Den nye vilde, vi elle vilde. Skalles gamle frille. Det er vi med lige. Vi kommer frem.